Tour de France virker afgjort, men både kampen om den grønne trøje og den hvide trøje i Tour de France bliver meget spændende at følge. Og dermed velkommen til min ungdomsrytter, Stefan Djurhus, og min sprinter, Kim Plesner. Ja, okay, tak. Og Stefan, vi kommer til at tale meget mere om det, men Mads P. han dummede sig onsdag, og så kom han jo vanvittigt tilbage i dag. Ja, nu var han jo i hvert fald selv ude også at indrømme, at den kunne måske være kørt lidt smartere i forhold til, hvordan det endte i hvert fald, men altså, det var tilbage på hesten i dag, og lidt samme approach nærmest, som da han dummede sig den her gang. Der var der bare ikke mulighed for, at den kunne give bagslag i sidste ende, så det var tiltrængt, at Mads lige trak lidt fra, fordi Jasper Philipsen har altså langsomt krasset sig ind på det forspring, som Mads han havde bygget op. Og vi kommer til at tale meget mere om Mads, om Jasper Philipsen, om afslutningen på Tour de France, og ikke mindst kampen om den grønne trøje. Kim, den gule trøje, den virker jo, altså sejren virker jo til, at det bliver Pogacars 5. Tour de France sejr. Men UAE er ramt af sygdom. Hvad får det af indflydelse på weekenden? Ja, det er jo sindssygt svært at sige, men det er jo i hvert fald sådan, at man har kunne se på de rytter, der har været ramt af sygdom på holdet indtil videre, Adam Yates og Brandon McNulty, at når først det rammer dig, så kan du simpelthen ikke køre noget, der ligner. Du kan forsøge at hænge med, hvilket gik godt for den ene og ikke så godt for den anden, og det kommer vi tilbage til, men altså hvis først Pogacar bliver syg også, så har vi jo lige pludselig et helt andet game, og det håber vi selvfølgelig ikke, men for det er jo altid sådan en rigtig ærgerlig måde at både vinde og tabe en tur på, men det virker i hvert fald som om, der er lidt omgangssyge på holdet. Vi ser tilbage på ugens 3 første etaper, der er jo åbnet med en enkelt start. 18. etape er lige slut. Den får du resultat af senere, og det fulde overblik naturligvis med stilling og trøjer. Og så ser vi frem mod weekenden, hvor Alpe d'Huez venter 2 gange, og Montmartre 3. Vi skal naturligvis quizze. Vi skal uddele en kop til en af jer dejlige mennesker, der støtter på tier.dk. Uden jer, ingen podcast. Og vi har naturligvis et par lækre ekstra præmier igen i dag. Og vil du ikke støtte økonomisk, så hop ind og giv os nogle anmeldelser og stjerner i din podcast-app. Der er flere og flere, der skriver derinde, så vi elsker det. Hver evig eneste anmeldelse, vi får, og hver evig eneste gang, I stikker os 5 stjerner, så hop ind og giv dit besøg med derinde. Og følg os også på YouTube. Det hjælper os altså til at komme ud til endnu flere cykelfans i det danske cykellandskab. Mit navn er Claus Elming, og du lytter til Velropa Podcast, præsenteret i samarbejde med det danske kosttilskud Ejers og af Bygma, den største danskejede leverandør til byggeriet, der altid har de nyeste AirTogs på hylderne. Vi bliver også præsenteret af spiludbyderen Betano. Betano er stolt sponsor af Velropa Podcast. Husk, at du skal være fyldt 18 år og spille med omtanke. Har du brug for hjælp, bør du kontakte Stop Spillet eller udelukke dig via Rufus. Regler og vilkår gælder. Og naturligvis elektronikkæden Power. Velropa Podcast præsenteres af Power. Jonas Vingegaard er hjemme i Danmark igen og er blevet opereret for det kravbensbrud, han pådrog sig i søndags i Tour de France. Og inden vi kigger på de 3 etaper, der er kørt efter Vingegaards ærgerlige exit, så lad os lige vende hans fremtid. Han har nu vundet alle 3 Grand Tours. Han regnes allerede nu for den bedste danske cykelrytter nogensinde, og måske endda for den bedste danske idrætsudøver nogensinde. Men samtidig så ser det også svært ud, når det gælder duellerne med ærkerivalen Tadej Pogacar. Hvor ser I sådan rent sportsligt Jonas bevæge sig hen nu? Jamen sådan helt på kort sigt vil jeg sige, der håber jeg i hvert fald, at han vælger at køre mere i den her sæson, fordi det kan jo, som Michael Mørkøv har været inde på tidligere, landstræneren, betyder, at han tager med til VM, så det håber jeg. Og så på lidt længere sigt, der håber jeg faktisk også, det tror jeg, der er mange, der gør, at han måske tør sadle lidt om og prøve sig af i endagsløb, der ikke rigtig har spillet for ham tidligere, både Ardenner-klassikerne, VM og den slags løb der. Det synes jeg godt, at vi kunne tænke os at se på hans palmarès, inden at karrieren slutter.
Liège og Lombardiet rundt kunne være lidt sjovt, altså, sådan at han stiller op i og gav Pogacar lidt kamp til stregen, så han ikke bare har enevælde der. Der er 2 måneder og 4 dage i dag præcis til VM, så Vingegaard kan jo godt nå at komme sig inden da og være med i et VM, der ligger godt til ham og bliver kørt i Canada. Ja, absolut, og altså problemet er jo lidt, at når man ser interviews med sportsdirektøren fra Visma, så siger de, jamen altså, nu skal vi lige have snakket om han overhovedet vælger at køre mere i den her sæson, og det er den, jeg er sådan lidt, og hvis man ser på det, han allerede har kørt, altså en Giro og næsten en hel tur, det er et stort program, så hvis man hellere vil hjem til familien, og nu kan han nok ikke lave så meget køkken med det brække kravben der, men man kan også godt, altså man kan ikke fortænke ham i, hvis han slutter sæsonen tidligt med det forår og den sommer, han har haft, synes jeg. Det virker også som om det er lidt af en del af Vismas nye planer, specielt også nu, hvor Jonas jo selv sat ord på det i Aftentour, hvor han jo også havde sagt til holdet, at han ikke kunne være i det, hvis det skulle være på den måde, at han skulle køre et klassisk program, og det vil sige være væk stort set hele sæsonen, fordi han er jo deres stjernerytter, så det er nok for dem at finde ud af, hvordan kan de så strikke noget sammen, hvor de både sportsligt kan få noget ud af det, men hvor Jonas ikke bliver presset for meget, og det tror jeg er den spændende udfordring lige nu, hvor jeg selvfølgelig også, som Kim nu allerede har nævnt, altså det der med, måske prøve at køre VM, prøve at køre nogle endagsløb måske, det der med at prøve at køre, nu har han jo kørt Giroen og vundet den, kørt Vueltaen og vundet den, så det har han jo ligesom krydset af. Det han ikke har krydset af, det er de der forbandede endagsløb, som måske i virkeligheden er det, som han mangler lidt, altså det der med at få lidt spidse albuer og nogle flere ryg ind, og så måske noget, hvor at han ikke behøver nødvendigvis at tage på højdetræningslejr op til dem alle sammen. Så det er i hvert fald noget, det jeg glæder mig til at se, og Visma med ny ledelse bliver også spændende at se, hvad de ligesom har af planer, men en ting er jo sikkert, det er jo, at Vismas hold er jo mere eller mindre sat, som det er. Altså de har ganske få pladser ledige, så de er sådan lidt, jeg vil ikke sige stok med det samme hold, men formentlig har de, og det håber jeg i hvert fald, at de har lidt i lønposen efter, at Simon Yates jo smuttede for holdet, men altså det er ligesom om de mangler nogle profiler på holdet, eller i hvert fald at de profiler stepper op, men vi har set Pigansoli i år få en lille smule sådan en opblomstring, Ben Tulet, Tim Rix har også steppet lidt op, men de er jo ikke på det niveau, hvor at de kan gå ind og gøre en kæmpe forskel i Tour de France for Jonas Vingegaard, så jeg synes både det der med at finde ud af, hvordan skal Jonas Vingegaard strikke et program sammen, men også, hvordan skal Visma i virkeligheden sætte et hold omkring Jonas med ambitioner om at komme og pille Pogacar fra tronen. Og så jeg lige, at Bart Lemmen, han også forlader holdet, så der sker jo en hel del ting. Nej, han har forlænget sin kontrakt til 29. Nå, okay, jeg synes, han ønsker at komme væk. Nej, men det er også lidt mærkeligt, fordi der var mange, der troede det modsatte, fordi at på flamsk, der skriver man et eller andet med, at når man forlænger, så skriver man det, som om man river sin kontrakt i stykker. Men her er det, at han river den kontrakt i stykker, der galt til 27, og så skriver han ny til 29, så jeg var også sådan lidt, okay, når han forlader også holdet, jeg tænkte også, gud nej, altså. Og så viste det sig det, og der var mange, der var inde og skrev sådan, så er det jo clickbait, det I skriver, og så er der nogen, der var inde og siger, nej, det er bare sådan, man skriver det på flamsk, så det var sådan lidt underlig måde at skrive det på. Fordi jeg havde det sådan lidt, at jeg tænkte, der sker altså et eller andet på det hold i øjeblikket, med at folk i organisationen forlader det, rytterne forlader det, hvad er det helt præcis, der sker? Visma er ved at opsige sit sponsorat, etc. Så jeg var sådan lidt, jeg vidste ikke helt, hvad der var i gære hos det hold, vi kender lige nu, som Visma Lease Bike. En ting er det sportslige, noget andet er motivation og viljen til at ofre tid og kræfter på hele tiden at skulle være på toppen, og Jonas Vingegaard bliver 30 til december. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at tid med familien betyder meget for ham. Kan det være med til at fremskynde et karrierestop? Det tror jeg godt, det kan. Altså sådan nu er det også, hvad er tidligt? Altså en Grand Tour-rytter er måske
lidt mindre holdbar end en klassikerrytter, der godt kan køre sådan til langt op i årene, men nu så vi så på den anden side så vi jo så Mads, der allerede meldt ud også, hvornår han har tænkt sig at stoppe. Altså jeg tror ikke rigtig på den der med, at nu, det synes jeg nemlig også, jeg har hørt sådan lidt, du ved, nu kommer han aldrig tilbage, eller nu kan det være lige meget, fordi nu har han ligesom, han kan ikke slå Pogačar, og nu styrtede han igen her og sådan noget, ikke? Og han kan ikke lide at være væk fra familien, men han virker altså ikke som en type lige frem, der giver let op. Og han udtaler også altid det her med, at jeg elsker virkelig bare at cykle. Så jeg hverken tror eller håber på, at han på sådan nogenlunde kort sigt i hvert fald bare kaster håndklædet i ringen. Men jeg synes ikke, man skal udelukke, at han stopper sådan lidt, før man måske venter det, og har kontrakt med Visma til og med 2028. Der har været lidt rygter inden om, skal han til Uno X og så videre, men man kunne måske godt forestille sig, at han kørte til og med 2028, og så ligesom evalueret, er det så nok? Fordi der var også dengang, han havde vundet Giroen, synes jeg, der mener også, han udtalte sådan noget med, jamen hvis jeg stopper karrieren nu, så har jeg egentlig opnået mere, end jeg nogensinde kunne tro. Altså det der med at have vundet de 3 Grand Tours, det tror jeg bare var sådan ligesom en kæmpe milepæl for ham, at nu gør det ikke noget, at han kan stoppe karrieren. Nu kommer han ikke til at ærge sig over et eller andet. Jeg tror også, det der med, at du siger, at han har 2 år mere på Visma-holdet, og der har jo været noget med, at Jonas slet ikke kunne se sig være på et andet hold, i og med, at han på en eller anden måde gerne ville slutte med det hold. Altså jeg tror også, jeg kunne godt forestille mig, at det er den tidslinje, som der sådan er mest sandsynlig lige nu, fordi som du også siger, han har ligesom opnået de ting, som han i virkeligheden gerne ville, og hvis der ikke er mulighed for at vinde en Tour de France mere, så tror jeg, han er kommet op på det niveau, hvor at det er det eneste, der er godt nok. Altså, han kan ikke møde op og ikke gå efter sejren i noget som helst løb nærmest. Så hvis det ikke virker sandsynligt, når han er kommet igennem sin kontrakt de næste 2 sæsoner, så kunne jeg også godt forestille mig, at han måske hellere ville trække stikket, end at fortsætte på sådan et mellemniveau. Men altså, jeg synes, det er overraskende, fordi han jo ikke har været på toppen af World Touren i særlig mange år. Altså, det er jo først i 2021, at Jonas Vingegaard sådan for alvor får sit gennembrud i Tour de France med sin anden plads. Så det er jo sådan relativt sådan kort periode, han egentlig har lavet vanvittigt mange resultater på, og jeg tror, at det, der måske fylder også meget for ham, det er, at det er så ekstremt drænende at være på toppen af sådan en sæson. Altså, vi ser jo mange ryttere, de har en god sæson, så er de 2 sæsoner, hvor det går mindre godt, så skal man lige bruge en kontrakt igen, så opper man sig lidt, og så kører det sådan lidt op og ned. Der har Jonas været sådan meget stabil i mange år, og det er måske det, der sådan i virkeligheden dræner ham lidt hurtigere end andre ryttere. Hvis der er noget, der er drænende, så er det at finde på et spørgsmål til jer 2 hver evig eneste uge. For nu, der skal vi. Quiz, og stillingen er jo den, at Stefan kom en tak tættere på sidst. Nu har du 15, det har Kim også, og får du et point igen i dag, Stefan, så bevæger du dig faktisk også forbi Kasper Kagård, der stadigvæk ligger der på 15. Lidt senere, der skal vi tale om Jasper Philipsens sejr her i Tour de France. Det var hans etapesejr nummer 11 i det franske etapeløb, og dermed så er han faktisk den aktive rytter med næst flest etapesejre i Tour de France, kun overgået af Tadej Pogačar selvfølgelig. Hvis vi trækker de 2 ud, hvem er så den seneste rytter, der kom med i 11 sejrklubben i Tour de France sammenhæng? Så hvem er den seneste rytter udover Tadej Pogačar og Jasper Philipsen, der opnåede 11 etapesejre i Tour de France? Altså, som ikke er med i Tour de France i år, så det kan jo ikke være, fordi... Jeg har faktisk givet et lille hint allerede. Så jeg sagde, at Jasper Philipsen var den aktive rytter, der havde næstflest. Aktive rytter, ja, okay. Du siger aktive rytter. Se, godt så. Det var godt, jeg lige skulle pensle den lille ledetråd. Jeg har et lille, må jeg komme med en lille, meget lille hurtig, modquiz, havde han sagt, som jeg lige sad og synes var lidt interessant. Hvor mange år siden er det, at Belgien har vundet Tour de France? Vi taler tit om det der med, det er utrolig lang tid siden Frankrig har vundet. Var det engang i 80'erne eller sådan noget? Eller er vi længere tilbage? Det er 50 år siden. Det er 1976.
Van Impe. Det er jo helt vanvittigt af verdens største cykelsportsnation. Ja, men hvis Pogacar er syg nok, så vinder Remco i år. Jamen, det er det. Ja, inden du spørger, om vi har forstået det, så har jeg faktisk ikke forstået quizzen. Du har ikke forstået det? Hvem er den seneste rytter, der opnåede 11 Tour de France etapesejre, og han er aktiv, men ikke nødvendigvis med i turen, eller hvordan var det? Jeg gentager lige ledetråden. Pogacar og Jasper Philipsen er de 2 aktive ryttere med flest etapesejre i Tour de France. Mm-hmm. Så hvem er den seneste rytter, der kom i 11 sejrklubben? Ja. Sagt på en anden måde, Stefan. Han er ikke aktiv længere. Godt. Det kunne du bare have sagt, jo. Jeg ledetråd, men det er vanvittigt med jer 2. Er reglerne forstået nu? Jeg er helt med på den. Jeg tror, jeg har den nu. Ja. Godt. Så har jeg kun én ting til jer 2, og til dig, der selv lytter med. Lad nu være med at google. Efter hviledagen mandag var det tid til 16. etape. Den var på blot 26 km, og det var selvfølgelig, fordi det var en enkelt start langs kysten på Genèvesøen med start i Evian-les-Bains og mål i Thonon-les-Bains. Remco Evenepoel levede i den grad op til favoritværdigheden og vandt i overlegen stil. Den eneste, der kom bare nogenlunde i nærheden, var selvfølgelig Tadej Pogacar, og det ser ud til, Stefan, at Remcos vægttab langt fra har taget noget fra hans egenskaber som enkeltstartsrytter. Ej, der leverede han sgu på det niveau, som vi har set ham, altså hans bedste niveau, stort set, ikke? Han sagde jo tidligere i turen, at han havde smidt 4 kilo siden klassikerne, og det vil jo bringe ham ned i den lave ende af 60'erne. Jeg så nogle steder 63 kilo. Men jeg synes også, der var noget sådan, der ikke helt stemte overens i forhold til hans vægtangivelser, men 4 kilo er meget at tabe i den periode, hvis man også skal køre noget kvalitet og højdetræning og så videre. Men altså, han ligner jo præcis den specialist, som han jo er. Og det, som der overraskede mig mest faktisk, det var, at han var hurtigst på alle splits, altså, og der, hvor han tog størstedelen af tiden, det var jo alligevel på de første sådan 9 kilometer, der gik opad. Men altså, ja, så det der med, at han kom ned på det flade, det var faktisk ikke der, han gjorde forskellen. Det var faktisk på den første halvdel, som var primært opad jo. Og hvis man går og synes, at Pogacar han er uovervindelig, så tror jeg, at Remco han har en anden holdning til det, for det her. Det var 10. gang, at Remco han besejrede Tadej Pogacar i en enkelt start. At han vandt med 28 sekunder foran Tadej Pogacar, det var, ja, det ved jeg ikke, måske lidt mere, end man havde forventet, men det var da til gengæld en stor overraskelse, at vi fik en dansker på 3. pladsen, Kim. Ja, det skal jeg love for. Det var sgu... Jeg havde ikke lige set, at det skulle blive samme podie som Amstel Gold Race 2025, men endnu en bekræftelse på, at Mathias Skelmose, han er bare ramt sit livsform, tror jeg godt, man kan sige. Og han plejer jo at køre den her pace-strategi på enkeltstarter. Vi har set det mange gange før med, at han lægger sådan nogenlunde fornuftigt ud. Vi ser det egentlig også i bjergene. Han er jo ikke den, der sætter alt på et bræt, men kører sit eget tempo, og det plejer han også at gøre på enkeltstarter. Og den her gang, der havde ham og Kim Andersen åbenbart talt om, at han bare skulle give den fuld smadre på den her indledende stigning. Og så måtte det ligesom briste eller bære, så kunne de evaluere, når de kom op på toppen. Og det er klart, at når man så får at vide, at man har bedste tid på toppen, så tænker jeg, at der er lidt mere motivation til nedkørslen, og man lige kan sidde og få pusten lidt igen. Fordi han blæste også ind over, både på nedkørslen og på det flade stykke ind, og så det kunne i den grad bære, og sagde også efterfølgende, at det var hans livs enkeltstart, han havde købt. Han havde kørt, ikke bare købt. Nej, men også lidt købt, fordi han fortalte jo i aftenshowet også, eller i aftenturen, og også umiddelbart efter etappen, at han jo havde brugt egne penge, og vi har også talt med ham tidligere i de interviews, vi har haft med ham, hvor han har fortalt, hvor meget han har investeret i sin egen karriere, rent økonomisk. Og her der havde han altså været ude og købt sig tid i vindtunneler, talt med eksperter, fundet ud af, hvordan skulle han sidde på cyklen, hvordan kunne han blive bedre, og det må bare være
enormt fedt, at når man bruger den tid og de penge på det, at det så giver bonus på den her måde, fordi vi har set nogle enkelte starter fra ham i de senere par år, hvor man sådan sad og tænkte, hvordan har du mistet den enkelte start, den gode enkelte start, du havde? Her der var han tilbage, han bliver nummer 3, kun overgået af Tadej Pogačar, og så selvfølgelig Remco. Han har en, altså officielt i hvert fald en holdkaptajn, der hedder Juan Ayuso på Little Trek, men Skelmose baskede ham med 1 minut og 17 sekunder. Så efter tirsdagens tidskørsel her, der var der altså under 1 minut mellem de to i klassementet. Nu kom de i mål sammen i dag, men kommer det til at rykke på kaptajnrollen til weekendens 2 bjergetapper, tror jeg? Jeg tror, at det nu er sådan, at Skelmose nok ikke skal ofre sig for Juan Ayuso længere. Og det siger fordi, at hvis Juan Ayuso han falder igennem, så er det jo Skelmose, altså hvis han heller ikke falder igennem, at der overtager den placering. Og jeg ser det som, det vil være fjollet, hvis de lige pludselig, altså begge to skulle ofre sig for hinanden lige nu. Så hvis den ene falder fra, så må den anden fortsætte. Jeg tror ikke, det er muligt for dem sådan at annoncere andet, end det de oprindeligt havde. Altså at Juan Ayuso er kaptajn, fordi det er jo det, han er blevet lovet, formentlig da han har skrevet kontrakt, og det er det hele aftalen har været, og at Skelmose skulle holde sig til og muligvis hjælpe. Nu er Skelmose så bare bragt sig op på et niveau, hvor han jo egentlig er ko-kaptajn, tror jeg. Altså, men det har set ud som om på Juan Ayuso, at den har skravet på mange gange, så jeg tror ikke, at de er villige til at ofre Skelmose på noget som helst længere. Nej, det er jo også derfor, de har bedt ham om at holde sig inde i klassementet. Man kan sige, der er jo ikke nogen grund til at bede ham om at holde sig inde i klassementet, hvis de så bare sætter ham ned for at hente Ayuso 10 minutter bagefter, fordi så går den første pointe jo af, kan man sige. Men det kan stadigvæk godt blive en balancegang, når de sidder derude, ikke? Du ved, det har man jo set mange gange før, og vi har også set nogle eksempler på holdtidskørsler her med, skal man vente på nogen, og skal man ikke, og alt det der. Så jeg tror stadigvæk godt, der kan komme sådan lidt prekær situation her fredag og lørdag. Men jeg havde jo lidt håbet på, at han kunne få lov at stikke i udbrud måske, altså på den måde. Både måske køre sig i spil til en etapesejr og lave et godt resultat der, og så samtidig måske køre sig lidt frem. Men jeg tror bare, at han er jo langt nok efter i princippet 10 minutter. Det er jo ikke nogen, der bør frygte det. Men når du lige pludselig laver sådan en præstation på en enkelt start, så tror jeg bare, det er et eller andet med, at okay, så er du ligesom mærket. Så lader vi ikke køre, fordi han er for formstærk ham der. Så jeg tror sgu ikke desværre, at det bliver på den måde i hvert fald. Og vi har set ham være i vanvittig god form, kørt et meget, meget flot Auvergne lige inden Tour de France, og det fik jo også Kim Andersen og ledelsen i Little Trek netop til, om ikke gør ham til officiel ko-kaptajn der, så i hvert fald sige, okay, du får en anden rolle, end der var tiltænkt dig i Tour de France til at starte med. Enkeltstartens dramatiske, kedelige højdepunkt blev jo desværre, at endnu en klassementsrytter måtte forlade Tour de France i utide. Ja, det var sgu lidt ærgerligt at se på. Florian Lipovic, der styrter i et sving omkring 5 km fra mål, havde stort set samme tid som Mathias Skelmose ved den sidste mellemtid, lige nogle sekunder. Men bagefter, men fejlbedømmer sig det her højre sving og kurer. Cyklen glider under ham, kurer ud i en kantsten, og så rammer han både med hovedet og skulderen forrest ind i den der kantsten. Det ved du også, Elming, at det kan gøre nas sådan noget med en kantsten. Og han bliver siddende på, og man kan godt se, det ser ikke så godt ud, og så gik han over til den modsatte side, over til en ambulance, der stod og ventede der, og så vidste man godt lidt, hvad klokken havde slået, så er lidt ærgerligt, at nu to stykker fra podiet sidste år, de skal gå ud på den måde. Og det vilde det hele, det var, at Pogačar jo også fejlbedømte præcis det samme sving, og havde lige sådan en udskridning med baghjulet, men reddede den heldigvis. Men med med Lipovic ude, så behøver hverken vi eller Red Bull bruger hans skrue jo diskutere længere, hvem der er kaptajn på holdet. Men hvad kommer Lipovic's exit til at betyde for Remco i resten af turen? Jamen, Lipovic var jo sådan stille og roligt glædet bagud, selvom han jo havde set stabil ud, og måske en lille smule bedre end Remco
på nogle af bjergtinderne, så har Remco jo, og hvis Lipovic havde gennemført i den tid, som han lå til, så har han jo været 3 minutter bag Remco i den samlede stilling, og Remco, som glider op på andenpladsen samlet, så er det klart, at det er det, der bliver det vigtigste for holdet, og det blev da også nævnt, at Lipovic, han var klar til at give den nap med, hvis Remco skulle få brug for det, så den tone, den havde ændret sig lidt allerede inden enkeltstarten her også. Det var 3. gang, at Remco Evenepoel vandt en enkeltstart i Tour de France, og så var det endda på den belgiske nationaldag. Det havde en belgisk rytter ikke præsteret siden 1985, hvor Rudi Mathies faktisk vandt spurten på Champs-Élysées. Filippo Ganna blev kun nummer 11. Det var første gang i karrieren, at han ikke kom i top 5 i en Grand Tour enkeltstart. Og så blev Thymen Arensman nummer 7, på trods af, at han kom 10 sekunder for sent til startrampen. Og det kostede ham i hvert fald en placering på etappen, og halv time, 3 kvarter i hot seat, hvor han kunne have fået noget tv-tid. TV-tid får den danske kæde Bygma ikke så meget mere, fordi selvom de er med os hele vejen gennem Tour de France, og du selvfølgelig også kan se dem som partner på TV2, så er de jo også partner for Jonas Vingegaard og for Visma Lease Bike, og har jo den her røde Bygma-hjelm siddende på Jonas. Den er ude af Tour de France, ligesom Jonas. Men Kim, der er stadigvæk, og det er skønt at se, masser af rødt og hvidt på vejene i det franske. Ja, jeg synes faktisk, det er imponerende, fordi man kan jo selvfølgelig sige, at der er nok nogen, der har haft det planlagt i lang tid, og så er de blevet der alligevel, og må det ikke også, vi kommer til at se en hulens masse danskere på Alpe d'Huez de næste par dage. Jeg synes stadigvæk, det er imponerende, fordi man kan jo godt ændre planer, når man hører Jonas Vingegaard udgået, og så siger, okay, ved du hvad, vi kører sgu et andet sted hen, end at stå uden vejkant. Men og jeg har godt hørt mange, der siger, nå, okay, jamen, så er det slut med den tur der Jonas styrede. Jeg køber altså ikke helt den præmis, fordi det er bare sådan, det er jo på en måde lidt forkælet, synes jeg. Altså, hey, Mads P., han er i den grønne trøje. Vi har aldrig nogensinde haft en dansker i den grønne trøje. Han ligger til måske at kunne vinde den her, og kunne vinde pointtrøjen. Jeg tror, Søren Lillehold har vist kørt i den grønne trøje. Nå, men har vundet den samlet, mener jeg. Ja. Og har vundet den samlet i alle 3 Grand Tours. Det er jo, altså, lad os sige, Jonas aldrig havde eksisteret, så havde vi jo været fuldstændig oppe at ringe og haft Mads P-feber herhjemme og sådan noget. Så, og Skelmose, der ligger nummer 6 i klassementet. Vi var inde på sidst også det der med, kan I huske dengang, at vi jublede over, at Fuglsang blev nummer 7. Så det er sådan en lille smule forkælet at sige, nå okay, jamen Jonas er ude, så gider jeg slet ikke se Tour de France mere, fordi fra et dansk perspektiv kan det bare helt være lige meget. Der er altså rigtig, rigtig meget dansk at kigge efter stadigvæk. Stefan, hvor mange gange har du været nede og se Tour de France, og hvad har det været for nogle oplevelser? Jeg tror 3 gange, eller 4, hvis man lige tæller København med selvfølgelig. Men den første gang, jeg var nede, det var sådan ret tidligt, da jeg begyndte at cykle, og var nede og se Champs-Élysées-etappen i 2004. Og det var faktisk meget fedt, fordi at der var jeg nede med min far, og vi skulle selvfølgelig stå på Champs-Élysées helt op ved Danmarkshuset, som jo ligger helt op ved Triumfbuen, og der står jo sindssygt mange danskere lige derop. Så apropos Bygma og danskhed og danskerkasket, så er det er et rigtig fedt sted at stå der, fordi der er virkelig god stemning, og så er det jo også lige efter målstregen, og danskerne plejer at komme derned bagefter lige og skrive nogle autografer eller hils, så det var sgu en fed oplevelse. Jeg kan huske dengang, jeg var meget skuffet over, at der var sådan en lidt ukendt rytter, der vandt Champs-Élysées-etappen der. Og han hed dengang Tom Bonen, og skulle vise sig at blive relativt god og fed bagefter. Men jeg kan i hvert fald huske det der med, hvem fanden er ham der? Så fandt man så ud af det lidt senere. Belgien har delt dygtige cykelryttere, det har vi altså også i Danmark. Vi har allerede fået en etapesejr til Mads P. Han er i den grønne trøje, som du var inde på, Kim. Jonas Vingegaard var i gult de første 2 etaper, Visma vandt holdtidskørslen. Og Skelmose er faktisk måske på vej mod sit bedste Grand Tour-resultat nogensinde. Hvis det slutter sådan i Paris, er turen så ikke alligevel en dansk succes?
Ja, men det er jo kæmpe succes. Altså lidt som Kim allerede har været inde på. Jeg tror, at det som de fleste lige skal arbejde med, inklusive os selv egentlig også, det var det der med, nu har man gået og gejlet sig op til, at hold kæft, Jonas Vingegaard, mand, og han vandt Paris-Nice, han vandt Katalonien, han vandt Giroen med 2 fingre i næsen, og han siger, at han bliver endnu bedre, efter han har kørt en Grand Tour, så lad os se den nye approach der, og så lykkes det ikke rigtigt, og så det der med at blive nummer 2, det er jo hverken noget, som Jonas Vingegaard han sigter efter, eller noget, som vi fans synes er særlig fedt. Altså, jeg tror, det er det, der er. Ja, altså hvis Skelmose bliver nummer 2, så synes vi, det er meget federe, fordi det er ligesom, det er på vej opad, ikke? Altså, nu sker der noget nyt, men hvis Jonas Vingegaard bliver nummer 2, så er det sådan, godt, det var 4 gange, han blev nummer 2. Igen vandt han ikke, men jo, altså jeg synes, at Kim har jo allerede nævnt det, og jeg tror, at det der med, at Jonas han ender med at udgå, på en eller anden måde, så og det lyder måske lidt groft, men altså det er jo lidt ligegyldigt på mange måder, fordi vi havde jo ikke fejret den anden plads til Jonas Vingegaard sådan rigtigt, og det havde han heller ikke selv rigtigt, så det er jo kun på papiret, at sådan, når man en anden plads mere, og nogle præmiepenge, og lidt shine til holdet, men jeg synes, det har givet, hvis man skal tage den positive vinkel, det er, at vi netop får meget mere fokus på Mads P's præstation, mere fokus på Skelmoses præstation, og det er ligesom om, at på en eller anden mærkelig måde, synes jeg, at der er kommet lidt mere positivitet tilbage, og danskerhatten kan kippe lidt mere nu, hvor at man ikke bærer på den der lille skuffelse over, at Jonas ikke får Pogacar ned med nakken. Det jeg ærger mig lidt over, det er det her parløb, som de har kørt nu i 5 år, Pogacar og Vingegaard, det ikke får lov til at fortsætte, fordi de er blevet 1 og 2, 5 år i træk. Det er rekord i forvejen, og det kunne bare have været fedt, hvis det også var blevet 6. år. Vi har selvfølgelig håbet på, at Vingegaard kunne have bidt lidt mere skeer med Pogacar, end tilfældet har været indtil videre i år. Det kunne have været, der kommer 2 vilde etaper nu her. Hvis Pogacar er lidt syg, så kunne det være sjovt at se Vingegaard på toppen og se, hvad det kunne have udmøntet sig til. Men uanset hvad, så har det bare været blæret også af Vingegaard det her med aldrig udgå af en Grand Tour, aldrig blevet dårligere end nummer 2 i Tour de France. Novo har været en del af cykelsporten i mange år, men ikke i Danmark. Uno X har mange danskere både på cyklen og bagved, og Netcompany, endnu et dansk firma, er gået ind i cykelsporten, men på et britisk mandskab. Savner du, Kim, at, hvad ved jeg, måske Bygma, eller andre, eller i samarbejde, laver et dansk cykelhold, som dengang du var på Team CSC? Ja, tak. Ja, både og. Fordi, jamen altså, jeg kan jo huske, hvor super fedt det var at være en del af. Altså nu var det jo så også et af verdens bedste cykelhold på det tidspunkt, så det var da fedt at være en del af det, og alle dem, der var på det hold, synes også, det var fedt. Og det ville nok også skabe lidt mere fokus i medierne, ligesom der var dengang, og med Ries, men jeg er sgu ikke så sikker på, at det ville være så godt for den her talentudvikling, og på det sportslige område, som vi jo har set de senere år, at hvordan de her danske rytter, de egentlig bare har trives rundt omkring i Europa, og på alle mulige forskellige hold, og måske vil det egentlig skabe sådan mere begrænsning, og det der med, at du skal ind her, det er jo ligesom slusen ind til, den går altid lige igennem her. Og så gik alle ind, og de skulle på CSC, og det var meget, meget få, der tog og startede karrieren på et andet hold, som måske kunne udvikle bedre. Så jeg tror måske ikke, at det nødvendigvis ville være godt, hvis man var en ung talentfuld dansk rytter. Man kan også sige, at de år, hvor Team CSC de vandt Tour de France, der var det jo ikke med en dansk rytter. Der har vi en chance nu med Vingegaard til at vinde nogle store sejre i etapeløb. Så det var selvfølgelig ham, hvis det var, at det skulle bygges op omkring, men som vi også har talt om mange gange her i podcasten, det har faktisk været om ikke en gave, så i hvert fald godt at se, at alle de her ryttere, som på en eller anden måde var strandet i et system, at da de først fik lov til at komme ud og køre på alle mulige andre hold rundt omkring, så ser vi en Søren Kragh vinde, så ser vi en Mads P. vinde, så ser vi alle de her. Vi siger hver evig eneste uge, ikke en Velropa-podcast uden en dansk sejr. Og det viser jo bare, hvor dygtige de danske cykelrytter er, og hvor meget de er spredt ud over hele verden er det jo, for eksempel også med Salby ude i Asien og så videre.
Det kan godt være, at Jonas Vingegaard han er ude af Tour de France, men derfor så kan du stadigvæk vinde fede præmier inde på Bygmas hjemmeside. Du kan her under hele turen vinde en Cervelo P-serie tricykel og en Visma Leisure Bike cykeltrøje signeret af Jonas Vingegaard. Så hop ind på bygma.dk/visma-partner. Du finder også linket i episodenoterne her. Vi hopper videre til onsdagens 17. etape, som på forhånd var udråbt til danskerdag. 175 udbrudskilometer fra Chambéry til Voiron med 4 stigninger og 2500 højdemeter. Men etappen kom nærmest sådan til at minde lidt om en forårsklassiker med mange grupper spredt ud over de franske veje. Rytter, der blev sat, rytter, der kom tilbage, og så i øvrigt hele tiden med en aggressiv Mads P. I jagten på grønne point i sådan en dominerende og meget karakteristisk rolle på den her etape. Stefan, fedt cykelløb, vi så i går. Hvordan så du det? Jamen, det var jo rigtig herrecykelløb fra start. Der var jo de her 3 stigninger, som jo nærmest kom i lige rap, og der blev kørt enormt stærkt, og som du også selv siger, Mads P. var utrolig aktiv i forhold til, at han vidste jo godt, det er her, der han skal sidde og komme afsted i et udbrud, og det er der, de kommer af med Jasper Philipsen. Så der blev gået hårdt ind for Little Trick, men jeg synes også, udover at det blev kørt meget hårdt, der var mange angreb, at der også var nogle interessante, sådan, det var meget taktisk cykelløb stadig, fordi lige pludselig så skulle UAE, de ville ikke lade Little Trick-rytterne køre på grund af holdkonkurrencen. Alpecin var også fremme og prøve at ødelægge det lidt for Mads, kom afsted, og så lige pludselig så vender de lidt på en tallerken og sender Van der Poel frem og kører fuldstændig i bund, så Mads P. han knækker, så det var sådan, det var meget interessant at se den start der. Det blev forfærdeligt hårdt og forfærdeligt fedt at se, så synes jeg bare, det var sådan, det var vildt nok at tænke på, hvor led de ligger for land i det her cykelløb, 17. etape. Der er udsigt til 3 bjergetaper lige rundt om hjørnet, ikke, som også bliver rimelig lede. Men ja, det var helt vildt. Jeg tror, man kunne se rigtig mange, hvor at deres sjæl det bare forlod deres krop. Altså så mange der. Jeg synes det var. Jeg ved ikke om I så Kwiatkowskis interview bagefter også, hvor han var sådan. Så lige pludselig så sad jeg led ned i bagenden, så kom jeg lidt frem, så sad jeg lige pludselig i udbruddet, så blev jeg sat, så sad jeg i gruppe 2, så lige pludselig så var jeg i gruppe 1 igen, og han synes bare, han havde lidt hele dagen, og han havde været alle steder på vilkårlige tidspunkter, og endte jo så i den her gruppe med Mads P., der så jo også blev hentet i sidste ende. Og Mads P. led også selv vild etape for ham, og lidt ala Kwiatkowski, så blev han sat, så kom han tilbage, så angreb han måske en kende unødvendigt, så vandt han den indlagte spurt, så kommer han til målstregen i en decimeret gruppe, men dog desværre med den største konkurrent til den grønne trøje, Jasper Philipsen, som spurtede først over stregen og vandt etappen, og en Philipsen i øvrigt, som Kim jo selvfølgelig havde afskrevet for længe siden. Han var færdig. Hørte med til historien. Tim Malia er ude og så videre, men jeg tvivler på, at han var kommet med hjem til stregen på den etape her. Men det var en Jasper Philipsen, som var meget berørt og lod følelserne for frit løb efter den her sejr. Ja, det må man sige. Og jeg synes, det er sjældent, man ser lige præcis ham i den situation, men han har havde jo, som han selv siger, han var i superform op til turen, så kæmper han i starten der med at få den der sejr, og benene vist lidt ikke, som han gerne vil. Han bliver afleveret på nær den første etape, bliver han egentlig afleveret nogenlunde fint igen, og han kan ikke gøre det færdigt. Og så til din lille stikpille, der vil jeg sige, at vi talte jo netop om, at han måske var blevet mere holdbar, og har mistet noget topfart, og nu vinder han jo så faktisk en spurt i en decimeret gruppe, hvor det har været latterligt hårdt hele dagen. Så jeg synes egentlig, det passer meget godt med den her, hvad skal vi sige, at han, eller jeg kan stadigvæk godt se ham transformere sig til en klassikerrytter, frem for en sprinter, der hvor han er lige nu i sin karriere. Mister måske lidt topfart, og så vinder han den her etape, som han havde mistet, var det et år af sit liv, han mente, han havde mistet ude på ruten. For han lå jo også han lå i en helt håbløs situation på et tidspunkt, ikke? Og så sindssygt taknemmelig for holdkammeraterne selvfølgelig, der jo både
både foran og bagved, og kørte ham op, og hvad var det, Blanchard, der sad og bakkede af op foran, Van der Poel, der offrede sine egne chancer for at køre ham frem med et perfekt lead-out til sidst, ikke? Det var sgu, hvis man tog klaphatten lidt af, og jeg havde jo også håbet for Mads P., at både at Philipsen ikke ville vinde, den kunne Olof Køje gerne have taget for min skyld, og så Mads måske lige var rykket et par placeringer op i spurten, ikke? Men det var sgu meget fedt at se det interview der, og have den af for den indsats, han lavede der. Og det var jo et 5. år i træk, at Jasper Philipsen vandt en etape i Tour de France. Jeg tror ikke, der var nogen, der ikke kunne se, at Mads P. han gav alt, hvad der overhovedet var af tølløse kræfter ude på ruten der. Han angreb flere gange i starten. Han var nødt til at kæmpe sig tilbage og åbne løbet igen, da han blev sat på dagens hårdeste stigning. Han kaldte det selv for en lortedag efter etapen, og virkede også enormt skuffet over resultatet. Og tabte jo også samlet set 24 point i kampen om den grønne trøje til Jasper Philipsen. Skulle han have grebet det anderledes an, synes du, Stefan? Ja, altså det har de også selv sagt, at der blev, de havde dummet sig lidt nogle tidspunkter. Der var nogle af de angreb, hvor Mads P. han var meget ivrig efter at køre op til det udbrud hen over toppen på den, ja, det var den 3. stigning, inden de ramte det der dalstykke. Og på et tidspunkt, hvor at Jasper Philipsen faktisk overraskende sidder fint med. Så jeg tror, han havde dem lidt mere i hælene, eller han vidste ikke, hvor tæt på Alpecin-rytterne var, hvordan de kunne fuck det op for ham. Generelt synes jeg, Mads måde at køre det her cykel på, at det er jo en pestilens for de andre ryttere, fordi alle sprinter, der tænker, fedt mand, nu skal vi bare sidde og køre Gruppetto i dag. Og så Mads, han smider bare granaten fra start af, ikke? Og de vil bare køre cykelløb fra start til slut, og dræbe sig selv fuldstændig. Så det er jo noget, som jeg tror, Mads, han synes er lidt sjovere end langt de andre, altså langt de fleste i feltet, der sidder og lider lidt mere. Men jeg synes generelt, han gør for meget arbejdet selv. Jeg ved godt, han har fået god hjælp fra Vacek og Simmons på nogle tidspunkter, men han er sindssygt aktiv selv, og selv ude at gøre det hårde benarbejde, uden så meget støtte. Så det var noget, som jeg på en eller anden måde godt kunne have tænkt mig, at de måske havde sparet ham en lille smule nogle steder. Jeg ved ikke, om løsningen havde været, at for eksempel sådan en som Derek G, Vacek og Simmons måske havde kørt noget jævnt tempo på stigningerne i starten, og så skudt nogen af hen over toppen. Eller der er selvfølgelig mange måder at gøre det på, men på en eller anden måde synes jeg bare, at de selv sender Vacek, Simmons og G afsted, og så kører Mads op til dem selv, og så angriber han selv, og tager føringer selv, og så ender han jo i den her gruppe med, var det Kwiatkowski, og Jasper Stuyven og nogle andre og sådan noget, og de er jo 2 potter pisse hver for Mads, fordi at de ved godt, hvad Mads han gerne vil, og det er ham, der kommer til at tage størstedelen af slæbet på den der etape, og de fleste af dem, de har jo ikke engang kræfter til at gøre det færdigt alligevel, så det er jo bare Mads, der sidder og holder den kørende i den der gruppe, og det kunne man jo se, så snart Stuyven han kørte afsted, og Mads han ville prøve at have et samarbejde op at køre, så var der jo ingen bund tilbage, så det var jo Mads, der havde sat det der tempo selv, så det var en hård dag på kontoret, og super ærgerligt, de brænder nallerne af, men jeg synes også bare, det er klart, nu laver han lidt samme nummer i dag, der lykkedes det. Der var så heller ikke helt det samme afslutning på etappen, men jeg kunne måske godt tænke mig, at de havde beskyttet ham lidt mere, så han ikke skal selv fra starten af etappen ud og bruge tonsvis af kræfter. Selvom han har dem, så kan man jo hurtigt løbe tør for dem. Og han tager jo mange af de her beslutninger selv, og det er også tydeligt, at der er nogle af beslutningerne undervejs, som måske ikke sådan helt er afstemt. Det interview med Kim Andersen efter etappen, hvor han står og piller sig selv lidt i nakken, og ikke helt ved, hvad han skal sige. Der virkede det på mig som om, at han godt var klar over, at det her, det var dumt, det Mads han havde lavet, og at han fik Jasper Philipsen med til mål på den måde, og at Jasper Philipsen ender med at vinde 50 point på stregen, og Mads fik kun 10. Og jeg synes også, at det var interessant, at på den sidste stigning, hvor Mads og Jasper Philipsen pludselig sidder sammen, og han sidder der, og han har Derek G og Simmons med sig, at der går de frem, og det tror jeg nemlig var aftalt på forhånd, at der skulle de lægge tryk på sidste gang, og så var det meningen, at Mads han skulle vinde etappen, men det var ikke meningen, at Jasper Philipsen han var der.
Og i og med, at han er der, så kalder Mads dem tilbage. Ja, jeg tror sgu også, fordi Mads ikke havde... Enig. De kunne godt have forsøgt det, hvis han havde haft det rigtigt. Ikke? Men jeg tror nemlig også det, som du siger der er dels det der med, at... Og det er jo det der med, når du har så stor en stjerne som Mads, som også... fordi, som han også selv sagde, hvis det så havde lykkes, så havde det jo været et masterclass, ikke? Og det må vi jo også sige. Det havde vi nok også siddet og sagt nu, hvis det gjorde. Men jeg tror, der er det der spil mellem, skal han styres mere for sportsdisciplinen? Tør de egentlig at gøre det? Fordi de ved også, at den der galmands taktik, han nogle gange kører, så lykkes det jo, fordi han er så stærk. Og så netop den der med holdkammeraterne, hvordan... Der var det også, hvor Mads efter etappen, det ville han egentlig ikke udtale sig om han synes, han fik nok støtte fra holdkammeraterne. Det skulle vi lige ind og snakke om. Og hvis du synes, du havde fået nok støtte fra dem, så havde du sagt ja i det interview. Så har du ikke sagt, det skal vi lige ind og snakke om. Så der ligger også noget der, og de har også været ude at sige sådan, vi kan godt forstå, at vi skal køre efter den her grønne trøje, men det har så også gjort, at vi slet ikke har fået lov at køre efter etapesejren. Så der ligger et eller andet der og hvis Mads så får den grønne trøje på så står de alle sammen og drikker champagne og er super glade for hinanden alligevel, men der er lige sådan nogle små gnidninger der, som i princippet til sidst falder tilbage på den sportslige ledelse, at det er dem, der skal i den ideelle verden styre den slags ting, og ikke rytterne ud på ruten. Jeg synes også, det synes jeg er rigtig gode pointer, og det er også bare det der med, jeg synes, det kan godt være, at Vacek og Simmons er godt kørende, men der er nogen, og det kan ikke være Mads, der skal ud og sige til dem, det er ikke Mads, der skal tage deres vinderchancer fra dem. Det bliver nødt til at være den sportslige ledelse, fordi hvis de ikke vinder og laver et eller andet vanvittigt, og Mads han ikke får noget ud af det heller, altså så har man sat sig forkert. Og jeg tror nogle gange, så det virker som om Mads han er sådan lidt afhængig af, at han er så gode venner med sine holdkammerater, og at de stoler på ham og gerne vil hjælpe ham lidt, men at de egentlig også har lidt frie rammer. Og det tror jeg bare sådan, jeg tænker det mest ledelsen faktisk, der burde ligge en strammere plan for, hvad der egentlig skal ske derude, at der er lidt for meget, der sådan ligger ude hos de enkelte ryttere, hvad de har lyst til, eller hvad de lige kan bidrage med, er sådan lidt mere valgfrit. Og det ender bare nogle gange med at være sådan lidt kaos. Det var i hvert fald kaos på den her etape, og endte ikke helt som hverken Little Trek eller Mads havde håbet på, men som du også lige sagde, Stefan, det gik meget bedre i dag, og det kommer vi til at tale om lige om lidt. En, der ikke jagtede grønne point, men kun en etapesejr, det var faktisk Mads P's tidligere holdkammerat Jasper Stuyven. Han blev hentet godt 3 km før målstregen efter et flot solo-fremstød til sidst. Surt selvfølgelig for Stuyven, men Kim måske ikke helt tilfældigt, at han lige testede formen. Nej, det er tydeligt, at han begynder at få lidt form på her i slutningen af turen. Han er jo en stærk rytter, specielt til sådan nogle etaper her, der, som du også siger, minder lidt om en klassiker-etape. Og så ligger der jo den her Montmartre-etape og lurer på søndag. Nu lovede de så lidt regnvejr, så lover de ikke regnvejr alligevel nu, og så kan det sikkert ændre sig igen. Men hvis vi får sådan en rigtig, igen, klassikerkørsel der på Montmartre, og Tim Malia han er udgået, så tror jeg da godt, jeg ved, hvem Soudal de kaster deres penge efter, og så kan han blive rigtig interessant også på den etape. I den samlede stilling, der skete der ikke sådan væsentlige ændringer, men UAE måtte sende Tim Wellens ned for at eskortere en syg Adam Yates til mål. Ja, han havde åbenbart fået et maveonde, og jeg synes længe det så ud som om, men det er også den måde, Adam Yates kører på. Det ser ud som om, han kører 10 km i timen, jo, selvom han kører 40, fordi han sidder i det der store gear, og det så bare ud som om, at han ledte efter en eller anden bus, eller en bil, eller sådan noget, han kunne sætte sig ind i. Og det gjorde jo, at man kan sige, måske for det tidspunkt der, så det lidt ud som om, at UAE trods alt er begyndt at opgive lidt deres ambitioner i holdkonkurrencen, som de jo ellers har insisteret stædigt på at fastholde. Fordi han som regel var deres tredje mand i bjergene, og til gengæld har han jo ikke rigtig fået taget nogen føringer af betydning for Pogacar eller Del Toro. Det er lidt ligesom Sepp Kuss på Visma, ikke? Men så jeg synes egentlig, det længe lignede et exit, men han klarede sig igennem og så lidt bedre ud i dag, men der fik de jo så andre problemer. Formanden for Bauke Mollema fanklubben, han er ikke fan af Sepp Kuss, skal vi konkludere det. Little Trek havde
faktisk 3 rytter med i den forreste gruppe, hvor UAE jo så kun havde Niels Pollitt. Så Little Trek kunne jo glæde sig over, at de udbyggede føringen i koldkonkurrencen fra, at den var helt nede og være under 10 sekunder til at være til over 18 minutter igen til UAE. Og så vandt Mads P. jo et prisen for etapens mest angrebsivige, så han var på podiet 2 gange i Voiron, 1 gang i den grønne og 1 gang som mest angrebsivige, men han havde jo nok håbet på at stå der som etapevinder. Måske er du etapevinder, eller i hvert fald cupvinder, fordi gennem hele Tour de France, der trækker vi naturligvis lod om fede præmier, og ikke mindst en cup blandt vores 10'er støtter. Så kan du altså også vinde en Vingegaard Giro Tour merchpakke fra Bygma, og også et spil, det her Pro Cycling Quiz brætspil, som Mathieu Brechel har været med til at udvikle, og det er velgørendes organisation Kitate, der stiller det til rådighed. Stefan, vi skal have fundet ikke mindre end 3 vinder, og vi lægger ud med en kop. Det gør vi. En lidt nyere støtte fra oktober 25. R.T. Lambertsen. Jamen, det er jo lige ved, at det er en velkomstpakke, du får her. Der er i hvert fald en kop på vej i din retning. Vi skal have fundet vinderen af vores Bygma merch-pakke. Han hedder Morten Arling. Og sidst men ikke mindst vinder af Pro Cycling Quiz-spillet. Det bliver en støtte, som har været lang tid, faktisk i januar 2020, men har faktisk vundet før en kasket og en dunk. Men vinderen hedder Jonas Henriksen. Sådan, Jonas. Jamen, tak for din kontinuerlige støtte, og nu altså tillykke for anden gang til dig, og husk, at vil du også give dig selv muligheden for at vinde præmier her under Tour de France, så hop ind og støt os på tier.dk. Du finder et link både på Villeuropa.dk og på tier.dk, og vi gør det jo på den måde for alle vores lodtrækninger, at for hver 5 du donerer, der får du 1 lod i puljen, så jo større beløb, jo flere lodder, og dermed altså større chance for at vinde. Mange tak for støtten til alle, og tillykke til vores trio af vindere. Som vi har talt om, så gik det jo ikke helt efter planen for Mads P. på 17. etape, og han fik lidt kritik for den måde, han kørte etapen på også, og så kan man jo enten sætte sig ned og ærge sig over det, eller også så kan man være Mads P., som jo ikke ligefrem er typen, der græder over spildt mælk, så der blev blæst til angreb i dag på 18. etape, og denne gang, som du har været inde på, Stefan, med mere succes. Ja, det må man sige. Altså, det var lidt den samme måde, som han er gået til alle etaperne på, men den her gang, når de slutter på en kategori 1-stigning, så kan Jasper Philipsen jo selvfølgelig ikke komme tilbage. Så Jasper Philipsen, han kom jo i problemer ret tidligt på den her kategori 1-stigning i starten af etappen, og der sad Mads altså helt op i front, og lige efter den stigning, der lykkedes det ham at komme afsted endnu en gang. Og vi var bekymrede, jeg tror det var i lørdags, for at Mads han skulle få sådan en 25-0 losing af Jasper Philipsen. Det skete ikke. Det skete til gengæld i dag, bare med omvendt fortegn. Mads 25, Jasper Philipsen 0 point. 185 kilometer, 5 stigninger, hele 4.000 højdemeter var der på den her etape, og de fleste forventede, at det ville blive en dag i udbrydende tegn. Og på den måde, der levede etappen op til forventningerne. Mads P. vandt pointspurten med 55 kilometer igen, og så slap han speederen, og defilerede stille og roligt ned igennem feltet. Jeg så ham faktisk her, mens vi har optaget, kom trillende i mål 10 minutter efter hovedfeltet. Så var der et par stigninger der til sidst, og ikke mindst, så var der den sidste stigning, en kategori 1, op mod målbyen Orcher-Merlet, og de første, der nåede stigningen der, det var en gruppe med Matteo Jorgensen, Richard Carapaz, Tobias Halland Johannesen, Mauro Schmidt, Valentin Parepatra og Raul Garcia Pierna, som godt nok så en kende træt ud. Men de her, de skulle køre om sejren, og det viste sig, at der faktisk ikke var tvivl om, hvem der var den stærkeste i den gruppe. Nej, det var helt tydeligt Richard Carapaz, der jo har gået og banket lidt på til en etapesejr her. Han kørte væk af 2 omgange, han testede dem lige en gang, og der blev han hentet sådan forholdsvis nemt ind, og så kørte han 100% anden gang, og der fløj han bare væk. Altså det var et helt uimodståeligt angreb, og kun Matteo Jorgensen og Mauro Schmidt, de kunne sådan følge med i et fornuftigt, jeg var lige ved at sige stadig tempo, men i hvert fald fornuftigt tempo, de kørte bagved, men Carapaz, han var helt flyvende og tog den her flotte etapesejr, hvor man virkelig, eller jeg virkelig synes i hvert fald, at han lignede den der gamle Carapaz, vi kender der, med netop angrebet kort før, eller ikke så mange kilometer før mål, og når han så
dufter den der målstreg, som vi jo så allerførste gang, da han vandt Giroen i tidernes morgen. Så sætter han jo lige 45 sekunder på 3 kilometer ind på Schmidt, og der så vinder spurten foran Jorgensen om andenpladsen. Ja, så ikke en Tour de France. Mauro Schmidt, han har har vundet en etape og er blevet nummer 2 de seneste 2 etaper, så han er virkelig, virkelig godt kørende. Bagud havde jeg jo nok håbet lidt på, at der var nogle ryttere, der ville prøve at teste, hvordan UAE havde det. Det kan vi lige vende tilbage til, fordi klassementsfavoritterne, de holdt ganske enkelt våbenhvile, og det gjorde de jo nok med det i mente, at Alpe d'Huez venter 2 gange de næste 2 dage. Alligevel så bød etappen jo på lidt drama, som måske kan få indflydelse, som vi også talte om i starten, på hvordan de næste 2 dage de kommer til at forløbe, fordi i går der var det Adam Yates, der døde med maveonde, kom dog i mål. I dag, der var det Brandon McNulty, der døde med maveonde, og han måtte simpelthen stå af, efter at han var kørt langt agterud. Skal Pogačar sådan til at være nervøs over, at han mangler vigtig hjælp i de sidste, de her 2 meget, meget vigtige afgørende bjergetapper? Ja, jeg tror, han skal nok være mere nervøs for, at han selv bliver syg. Men det er klart, at det er jo ikke super optimalt, hvis du har... Altså McNulty og Adam Yates er vel... de 3 og 4 i hierarkiet opad, ikke? Efter Pogačar og Del Toro. Vi så også Del Toro hænge på den stigning, hvor Mads P. også bliver sat i går, hvor de også er på radioen på UAE-bilen og sige til Felix Grosjean, da han så er kommet op igen og sige til Felix Grosjean, nu holder du lige øje med Tadej, og specielt med Del Toro. Og er jo nogen, der så har tolket det som om, at han skal holde specielt øje med Del Toro, fordi han måske flakser lidt mere, eller også holde specielt øje med Del Toro, fordi han måske også har det lidt dårligt. Det er der jo så ikke rigtig nogen, der ved, om det er det ene eller det andet. Men i forhold til Pogačar, så vil jeg sige, hvis ikke han selv bliver syg, så har han næsten 5 minutter. Jeg vil næsten sige, at han kan vinde turen, selvom han ingen holdkammerater har nærmest, hvis han holder sig på cyklen og ikke bliver syg, med den form, han er i, og med det forspring, han har. Men det er jo ikke super optimalt, og det er klart, at det skaber jo både noget uro internt selvfølgelig, og en frygt for, hvad der kan ske, men også, som du siger, Elming, at det gør jo nok også, at de andre lige pludselig lugter blod, eller man må formode, at de vil i hvert fald forsøge at teste noget, og det havde de måske ikke gjort, hvis alt bare kørte fuldstændig smooth for Pogačar. Alle i top 10 kom ind i samlet flok i dag, så der var ikke nogen ændringer i den samlede stilling, men det var der som nævnt i den grad i kampen om den grønne trøje, og det skal vi kigge nærmere på lige nu, fordi Mads P. med dagens sejr gik fra, at det forspringet var helt nede på 7 point til Jasper Philipsen, til at det nu er på 32 point inden de sidste 3 etaper, hvoraf de 2 jo altså som sagt har Alpe d'Huez på programmet, og den sidste så er den her lækre Montmartre-etape og Champs-Élysées-etape, når rytterne rammer Paris på søndag. Det bliver svært. Ikke umuligt, men svært for Mads P. at tage point på de 2 kommende etaper. Så lad os lege med scenariet, at det hele skal afgøres på etappen til Paris, og Mads kommer ind til 21. etape med 32 point i forspring. Kim, prøv lige at ridse de muligheder op, der er i det scenarie. Jamen altså, hvis vi tager worst case scenariet, så er det jo nok, at på Paris-etappen, der er jo en indlagt pointspurt cirka halvvejs. Og hvis det går, som det plejer der, og feltet er samlet, så bliver Philipsen formentlig 1'er, og Mads P. bliver 2. Det er sådan, det er gået de sidste par gange. Ikke? Så er forspringet nede på 27 point, fordi man får, Jasper Philipsen vil i så fald få 25, og Mads P. vil få 20. Hvis Philipsen så også går hen og vinder etappen, hvilket også godt kan ske, nu hvor Malia er udgået, og han har fået lidt selvtid, så får han 50 point. Så skal Mads P. have mindst 23 point. Og da en tredjeplads, den giver 20 point, så betyder det faktisk, at han skal blive nummer 2 på Champs-Élysées, hvis det er sådan, det kommer til at gå frem mod sejr. Men det er jo sådan, hvis Philipsen virkelig får det optimale ud af det. Og hvis der kommer et udbrud af sted på Paris-etappen, som tager nogen eller alle pointene i den indlagte, så kan Mads nøjes med en tredjeplads i spurten. Der bliver nok der kæmper om det, og hvis Philipsen igen altså vinder,
Og hvis Mads bliver 4, så står de faktisk helt lige i et af scenarierne, og så vil Philipsen jo vinde indbyrdes, fordi han så har, hvis han igen vinder i Paris, så har han jo 2 etapesejre, der har givet 50 point, som så gør, at han vinder i tilfælde. Men altså sandsynligheden for, at de bliver lige på point, den er til stede, men den er nok ikke super stor. Når du ridser det op på den måde her, Kim, så kan jeg godt gå hen og blive lidt bekymret for, at den her grønne trøje, som vi næsten havde sat på skuldrene af Mads, når de ramte Paris for en uges tid siden, at der kan vi godt sådan begynde at blive lidt mere bekymret for, om Jesper Philipsen han kan nå at hente ham. Hvordan, Stefan, kan Mads forbedre sin situation i de kommende par dage her? Er det at forsøge at komme i udbrud på fredag og lørdag, eller er det at få skivet Philipsen på Montmartre på søndag? Altså alle ting vil jo være rart, hvis han kunne gøre det, men jeg tror simpelthen ikke, de tænker længere end 19. etape i morgen, fordi han kan nærmest lukke den. Altså jeg ved godt, der stadig er mange matematiske scenarier, der kan gå op, men hvis det lykkes ham at score 25 point mere, og Philipsen ikke tager nogen i morgen, og det er jo en etape, som er lidt hårdere end den vi havde i dag, men der er god mulighed for at Mads stadig kan komme med der, fordi der er 2 hårde stigninger i starten, og så er der 65 kilometer fra toppen af den stigning, så et godt sådan en nedkørsel og et godt fladt stykke, hvor at Mads for eksempel kunne ligge og jagte nogle bjergrytter, der eventuelt har kørt fra ham der, jagte dem ind igen. Så hvis Mads han kan lægge 25 point oven i den føring og bringe sig op på 57 points forspring til Jasper Philipsen. Lad os så sige, at på Paris-etappen, at Jasper Philipsen vinder den indbagte, og Mads han bliver toer, som det har gjort, som det er sket mange gange, så har han nede at have et forspring på 52 point, og på den måde, som jeg nok mere ser som det sådan ønskværdige for Mads, og måske lidt mere realistiske scenarie, så med 52 points forspring inden Paris, så er den jo lukket på det tidspunkt. Så jeg tror, at lige nu, det eneste, der fylder i hovedet på Mads P. og Lille Trek, det er, kan vi få Mads hen til den pointspurt og give ham 25 point og køre Jasper Philipsen agter ud, så er den konkurrence mere eller mindre lukket, alt efter hvordan, hvis det bare går som det er gået på nogle af de andre etapper. Vi kigger frem mod 19. etape lige om lidt. Der eksisterer også et scenarie, der hedder, at Tadej Pogačar, han er så forbistret over, at han ikke vandt på Champs-Élysées sidste år, altså hvor Montmartre var med første gang, at han vil vinde der i år, og sætter alle de andre, og så er de 50 point væk på stregen, og det vil selvfølgelig også hjælpe Mads i kampen om den grønne trøje. Tror I, Kim først, at Mads P. står på podiet i Paris på den grønne trøje? Ja, jeg tror simpelthen, han nægter ikke at vinde den. Det tror jeg, du har ret i. Ja, jeg tror også, at han taber den ikke. Vil jeg også sige. Sådan. Men apropos grønt, så lad os lige tale om vores gode venner fra det grønne danske kosttilskud, Ejers, som jo, hvis man har siddet og set Tour de France på TV2, så har man jo formodentlig, Stefan, også set, at Ejers nu er partner for TV2's dækning af Tour de France. Ja, det er jo fedt at se, at vi har jo været med til at bringe dem frem ind i cykelsportens verden, og den er de virkelig den stafet er de virkelig taget og løbet med, og det er bare sjovt at se så mange cykelrytter, der har taget det til sig, og også at Ejers kan se potentialet og sponsorere Tour de France lige frem. Ejers staves AIOSS, og du finder det på ejers.dk, hvor du kan bruge rabatkoden Velropa og spare op til 300 kroner på din første ordre. Og du var jo sådan lidt inde på det, Stefan. Det er jo ikke helt tilfældigt, at det lige er TV2 og turen Ejers, de vælger at sponsere. Nej, det er jo fordi, at vi har været med til at vise dem potentialet i cykelsporten. Der er virkelig mange cykelryttere, både amatører og profryttere, som tager Ejers til dagligt. De har jo flere cykelryttere som ambassadører nu, Mathias Norsgaard, Johan Price Pejdersen. I dag så jeg Tobias Kongstad, en af vores bedste gravelryttere, som også har Ejers stående på cykelhjelmen, og det havde vi en lille snak om, og han sagde også, at han tog det så ofte, som han jo lige huskede det. Han har selvfølgelig også mange rejsedage
og det er så ikke altid, han får pakket det, men han prøver også at holde sig til det, og nævnte faktisk også, at han var virkelig fan af den nye smag. Og der vil jeg bare sige til Tobias, der er ingen undskyldning, fordi Ayers har lavet de her super smarte travel packs, så det er bare at få fyldt kuffert med dem. Men altså TV2 og Velropa Podcast, det er de store kanoner, som Ayers er partner med, Stefan, og du er i gang med at tage lidt af æren, men jeg vil også sige det på den måde, vi tager også produktet selv, du og jeg. Ja, det har vi gjort fra starten af, og det synes jeg jo, at det er jo super fedt, at man faktisk kan lide det produkt, som vi sidder og snakker om, fordi vi har jo været fans fra starten af. Jeg synes også virkelig, det har været med til sådan at give noget friskhed, og man ved, at man er dækket ind på vitaminer og mineraler, og også sådan lidt styr på maven, og sådan en lille smule friskere i hovedet, så selvom man måske en gang imellem i sommeren kommer til at spise lidt usundt, så er det ekstra vigtigt at lige at få taget sit Ayers. Og der er der mange ting, jeg gerne lige vil tale om der, fordi Tobias Kongsted har helt ret. Den nye smag er rigtig, rigtig lækker. Det er sådan en mere lækker sommerfrisk smag med agurk og mynte. Og så det der med sommer og alt, hvad det nu indebærer. Jeg har haft en rigtig, rigtig god sommer. Jeg har fået en masse god mad. Jeg har været på et par festivaler, hvor man har fået lidt indenbords. Jeg har fået kage og desserter og diverse drinks osv. osv. Og så lige pludselig, så kom det her tilbage med mit natpisseri. Jeg var ellers forbi det. Det er ikke løgn. Det er lige pludselig, så vågnede jeg op om morgenen, som jeg gjorde klokken 4, whatever, så skulle jeg tisse. Klokken 6, så skal jeg lige pludselig på porten igen. Så tænkte jeg, det var simpelthen fordi, jeg ikke har fået taget mit Ayers. Og så røg jeg tilbage på Ayersvognen, og nu er det væk igen. Og det er den ultimative, største effekt, som Ayers har haft på mit liv, det er, at det der natpisseri, det er en saga blot. Så jeg tager mit Ayers, og det er der en god grund til. Der findes andre udenlandske produkter, som du måske har hørt om, men Ayers er dansk, og så er det altså væsentligt billigere. Det er lavet til danske maver, så det passer til vores kost og vores ernæring. Vil du prøve Ayers, så hop ind på ayers.dk og brug koden VELROPA for at få op til 300 kroner i rabat på din første ordre. Det er 100 kroner hver måned i de første 3 måneder. Du finder også link til ayers.dk i beskrivelsen af denne episode. Og lad os så tale mere grønt og gul og prikket og hvidt, fordi vi skal lige have et kig på stillingen og alle trøjerne. Og Tour de France føres jo af Tadej Pogačar. Ikke længere med 5 minutter, men i gåseøjne kun med 4 minutter og 32 sekunder ned til Remco Evenepoel. Tredjepladsen er Isaac Del Toro, fjerdepladsen Paul Sexas, Juan Ayuso er 5'er. Mathias Gelmose, 6'er, 10 minutter efter Pogačar, Lenny Martinez 7'er, Tom Pidcock 8'er, Jordan Chigan 9'er, og så Richard Carapaz op på 10. pladsen 21 minutter efter, og det betyder faktisk, at Pogačar jo altså er 21 minutter foran nummer 10 i klassementet. Det er, jeg tror, den største føring efter 17. etape i det her årtusinde mellem nummer 1 og nummer 10. Jeg tjekkede lidt op på det inden etappen, og jeg tror, det var helt tilbage i 1998 med Jan Ullrich, eller 1997 var det faktisk med Jan Ullrich, at der var en større føring efter 17. etape. Pointtrøjen, den sidder på Mads P., og nu har han jo altså de her 32 points forspring. 477 point har han, Jasper Philipsen har 445, og det er de to, det drejer sig om. Så rigtig, rigtig spændende, hvad der kommer til at ske her de sidste 3 dage. Og så blev der lidt spænding om den prikke bjergetrøje. Den sidder faktisk stadigvæk på Tadej Pogačar, men altså Valentin Parepintra er oppe på 69 point. Det er kun et enkelt efter Tadej Pogacars 70 point, og så kommer Richard Carapaz faktisk på 63 point. Så de 3 kommer til at kæmpe om bjergetrøjen, men må ikke Pogačar, han napper den i sidste ende. Og så måske ud over den grønne trøje, det mest spændende, der er at følge med i her på de sidste 3 etaper, kampen om den hvide ungdomstrøje. Isaac Del Toro fører lige nu, men han har kun 20 sekunder ned til Paul Sexas, og så 2,5 minut ned til Juan Ayuso. Lenny Martinez, lidt en outsider, 5,59 efter i det samlede klassement. Og så holdt konkurrencen Little Trek fører, og det gør de med 22 minutter nu ned til UAE. Konklusioner, de her, sådan efter 18 etaper kørt, 3 etaper tilbage. Hvad siger vi? Jamen, jeg synes, det er jo, som du nævner der med Pogačar, det er interessant, at han fører med så meget, og med Mads P., der kan jeg også synes, jeg så en statistik, altså det der med, hvordan er det Mads P.
hvis han vinder den grønne trøje, hvad er det så for en måde, han vinder den på? Fordi der har man lavet en statistik over alle dem, der har vundet den grønne trøje siden år 2000. Hvilken gennemsnitsplacering har de i massespurterne? Og der har Mads med afstand den laveste placering der. Så det vil sige, det er på trods af, at han faktisk ikke gør sig gældende i massespurterne, i et år, hvor man nu har indført 70 point i massespurterne, altså at det er en større fordel at være en god sprinter, der kan han potentielt vinde den ved ikke at være sprinter. Og det gør det jo bare endnu mere imponerende, synes jeg. Var det 9,6 han var blevet i snit, og nummer 2 var 7 i massespurterne, ja. Og havde scoret væsentligt flere point på de indlagte end nogen andre ryttere i år. Så tror jeg, den hvide ungdomstrøje, jeg vil sige, den ligger sgu en lille smule til Sexas, altså sygdom på UAE. Nu så jeg lige, Tim Wellens kommer i mål som den sidste rytter i dag, 3 kvarter efter. Han siger selv, at han er syg, og hvis ikke det havde været for turen, så var han stået af. Så er der interview med Martin, sportsdirektøren for UAE. Han siger, at Tim Wellens er ikke syg. Så der er noget nu ude, hvor de ikke vil have, at de andre skal spekulere i, at de er herresyge på UAE-holdet. Det er der slet ikke nogen tvivl om. De siger netop, uden at være blevet spurgt, McNulty har ikke corona. Altså, det er bare sådan lidt. Vi har ikke sagt, du har corona. Vi har ikke sagt, der er nogen, der har corona. Men prøv at tænke tilbage på Vueltaen sidste år. Det var det samme med Visma. Det var det samme med Jonas Vingegaard. Han var møgsyg, og de holdt det skjult så godt de kunne, og så endte han med at vinde alligevel. Og det var også derfor, at han har haft den der mundbind på, og Sexas er også begyndt at gå med mundbind nu. Ikke? Lad os håbe, at der er nogen, der har fået nys om det her. Det ved alle selvfølgelig, men at de også tør angribe på de næste par etaper. Men det jeg tror der er, det er, at nu er det slut for Pogacar med at lege, at sætte Del Toro i sulkyen og køre ham frem til alt muligt. Nu er det alvor. Nu er det Alpe d'Huez-etape, som han gerne vil vinde. Han vil gerne slå Pantanis rekord. Der er ikke, altså Adam Yates er vingeskudt, Brandon McNulty er ude, Tim Wellens er måske syg. Han har lidt Grosschartner, og så har han kun Del Toro, så nu skal Del Toro i arbejdstøjet. Og det kan blive Sexas redning i ungdomskonkurrencen, måske i kampen om podiet, tror jeg. Så det var det. Det var min konklusion. Det var det. Ja. Og nu hopper vi direkte over til Betano. Ja, det har jeg sagt før. Betano. Og vores klassiske spiltips. Velropas vinder, Stefans staldtip og Plesners podium. Men inden vi når dertil, så skal vi lige have færdiggjort vores Get-and-Get-konkurrence. 4 gange under Tour de France kunne du spille med i Betanos Get-and-Get-konkurrence, og det var ganske simpelt. Der var nemlig præmie til alle korrekte svar. Onsdag var 4. og sidste spørgsmål. Hvem vinder 17. etape? Onsdag var spørgsmålet, og svaret var jo Jasper Philipsen. Og nu skal vi så have de sidste spiltips til årets Tour de France, og vi lægger ud med Velropas vinder. Jamen Kim, hvad blev vi enige om her? Jamen, du havde jo Mads P. og Danmark, så jeg tror, du ville jo have, at Jasper Philipsen vinder i Paris, ikke? Jo, skal vi gøre det, eller skal vi køre Pogacar? Eller hvad hedder det? Ikke Pogacar. Van der Poel. Vi snakker om Van der Poel, og så kom vi til at snakke om det her med, hvis Jasper Philipsen var inde i kampen om den grønne trøje, så om det så ikke er ham, de går lidt med. Jo. Jeg synes, at den grund, at Jasper Philipsen vinder 21. etape, det må være den. Så skal vi have Plesners podium. Ja, og der er også lidt en forhistorie til, og det var, at jeg havde sagt, Carapaz vinder 19. eller 20. etape, og så fandme så går han ind og vinder 18. i stedet for, så det var sådan set rigtigt set jo, men lige lidt for sent. Så nu sadler jeg om, og så siger jeg, at Sepp Kuss laver en Giro, og vinder enten 19. eller 20. etape. Han har jo ligget og sparet sig lidt i hvert fald nu her, og de har jo sagt, at de gerne vil vinde for Jonas. Jorgensen prøvede det i dag. Sepp Kuss har vist før, han kan gøre det færdigt i de store bjerge, hvis ikke Pogacar holder det samlet, og han har ikke så meget hold til at holde det samlet med nu. Så skal vi have Stefans staldtip. Og det er, at Pogacar ikke vinder den prikkede trøje. Og det er jo fordi, at der på 19. og 20. etape, der er over 100 point at køre om.
Og lad os nu sige, Pogacar han vinder en af etaperne, så kan det godt være, at han lige krasser 20 point til sig. Men der er så mange point, der ligger ude på ruten, nu hvor Pogacar heller ikke har et så stort hold til at holde det samlet, så er det måske også svært at holde snor i de her Carapaz og Paris-Pansra, og det er jo nok primært de to, der kan tro den, men jeg tror, at der kan ligge et sneaky godt odds på den faktisk. Og så har vi faktisk et odds, som ikke længere kan gå hjem, nemlig at Florian Lepovic, han bliver nummer 2. Samlet det heller skide 5,35 igen, men altså han er ude af Tour de France. Der er masser af odds til Tour de France, og for den sags skyld andre sportsgrene. Superligaen er lige om hjørnet, så hop ind på betano.dk og tjek det hele ud. Husk, odds kan ændre sig. Det her var Spiltips lavet i samarbejde med Betano. Betano er stolt sponsor af Europa Podcast. Husk, at du skal være fyldt 18 år og spille med omtanke. Har du brug for hjælp, bør du kontakte Stop Spillet eller udelukke dig via Rufus. Regler og vilkår gælder. Nu kigger vi frem mod de sidste 3 etaper i turen, hvor 2 navne går igen. Alpe d'Huez og Montmartre. 19. etape fredag er på blot 128 km, og det er her rytterne møder Stefan ikoniske Alpe d'Huez for første gang. Ja, det bliver fuld knald lige ud af skolegården faktisk, fordi de starter på en stigning, og et ret stejlt tidspunkt af den stigning. Så det er en kategori 2 stigning, de starter på, og så har de en kategori 1 stigning lige bagefter. Så kommer de over i lidt mere humant terræn, hvor at det bliver sådan 60-70 kilometer med sådan lidt rullende snodet terræn. Det er nok her, at vi skal håbe på, at Mads P. eventuelt med et par holdkammerater jagter sig frem til gruppe 1 for at tage den der spurt der. Så efter pointspurten, så rammer det lige en kategori 2 stigning, inden de så begynder på ikoniske Alpe d'Huez opkørselen, som jo senest blev vundet af Tom Pidcock. Geraint Thomas har også vundet der, Thibaut Pinot, Pierre Roland, hvis der er nogen, der kan huske ham, og selvfølgelig også Contador, Lance Armstrong og Marco Pantani. Så det er jo et vildt bjerg, meget ikonisk med de 21 hårnålsving. Den står jo til 14 kilometer med lige over 8% i snit, men det er jo de første 10-11 kilometer, som er de lede, og så flader den en lille smule op mod toppen der, så der kan virkelig ske noget på de første 10 kilometer der. Ja, det er faktisk de første 3 kilometer, hvor stigningsprocenterne ligger på en 11 stykker, som er virkelig, virkelig hårde. Må ikke, som du var lidt inde på, Kim, så det er Pogacar gerne vil vinde etappen og have sit navn på et skilt i et af hårnålsvingene. Og så tror jeg faktisk også, at du nævnte det også, Kim, at han giver det et skud på at slå Marco Pantanis rekord på 36 minutter og 50 sekunder fra 1997. 20. etape lørdag er noget af det vildeste, vi nogensinde har set i Tour de France sammenhæng. 5.500 højdemeter fordelt på 4 stigninger, heraf 3 uden for kategori, og så afslutning i Alpe d'Huez igen, men denne gang med opkørsel fra den smukke og smalle bagside Col de Sarenne. Ja, det er jo en monsteretappe, og dagen starter jo med Col de la Croix du Fer, som jo står til 24 kilometer, meget langt bjerg, men der er 2 korte nedkørsler undervejs, og tager man dem fra, som Kasper Ankergaard faktisk også sagde, så de 19 kilometers opkørsel stiger med 7,4% i snit, så det er ikke en nem stigning at komme henover. Efter sådan en lang og teknisk nedkørsel og et kort dalstykke, så rammer de så telegrafstigningen, som jo går direkte over i Galibier, og det er jo en meget kendt kombination for mange, der har været nede og køre La Marmotte også. Telegraf står jo på 12 km, Galibier på 18 km lang, så det er jo 2 rigtig lede stigninger, som også slutter hårdt, og så er toppen af Galibier også turens højeste punkt, og det her Souvenir Henri de Grange, som hvis der er jeg tror kun det er en pengepræmie på, er det 5.000 euro eller sådan noget, man får for at komme over toppen først. Turens højeste punkt, 2645 meter, mener jeg det er, og det er altid der, hvor Henri de Grange bliver uddelt, og du har ret, det er kun 5.000 euro.
Ja, men altså ja, for dem, det tager man sgu med. Nu har UAE og Pogacar jo støvsuget, jeg ved ikke hvor mange præmiepenge, så en lille smule har der også ret. Men efter den nedkørsel, så det er jo 30 km nedkørsel, man har efter Galibier, og så rammer de den her Col de la Serenne, som jo er, det er en ledstigning også, den er jo på næsten 13 km med lidt over 7% i snit, men den er stejl og ujævn i starten, så der kommer faktisk også en lille fladt stykke efter sådan en meget voldsom start, og så bliver den faktisk bare stejlere og stejlere op mod toppen. Når man rammer toppen af Serenne, så er der faktisk stadig 10 km til mål. Det går sådan lidt op og ned, og så de sidste 4 km stiger så op til Alpe d'Huez. Ja, man kører igennem sådan nogle små landsbyer, noget skov og noget et eller andet, og så kommer man faktisk ud på den normale Alpe d'Huez afslutning og kører de sidste 4 kilometer op mod den berømte skiby der. Nostalgikere og sprintere er trætte af det. Vi andre synes, det er mega fedt. Afslutningsetappen i Paris har fået et nyt twist, der hedder Montmartre. For andet år i træk, der skal rytterne over den berømte stigning med Rue Le Pic, Café de Demoulins og selvfølgelig Sacré-Cœur, men i år, der er der lidt længere til mål. Ja, fra toppen af Montmartre i hvert fald. Det er stort set samme etape fra sidste år, men hvor der sidste år kun var 6 km til mål fra toppen af Montmartre sidste gang, så er der i år 11 km. Så det er jo klart, det skaber måske en lille smule større mulighed for sprinterne lige at få samlet sig og komme med ind til en spurt. Men altså det spektakulære er jo selvfølgelig Montmartre, som i sig selv ikke er så hård. Altså det er jo en stigning på 1 kilometer med 5,4% i snit. Men det, der gør den endnu hårdere og mere spektakulær, synes jeg, det er de her smalle veje lige op til stigningen, på stigningen og efter stigningen med den her sådan lidt tricky nedkørsel, som vi jo også så. Nu var den så endnu mere farlig sidste år i regnvejret, men det gør jo bare med de her smalle veje, at det virkelig strækker feltet ud, og det er der, det virkelig bliver, eller ikke nemt, men det bliver meget nemmere, hvis du angriber, at der sidder ganske få ryttere, der kan gå med i de her angreb, og der selvfølgelig er langt mellem folk, så hvis du ser en, der rykker 10 positioner længere fremme, så er det meget svært at gå med der, og med de der tekniske sektioner, så skaber det også nogle større muligheder for nogen, der satser butikken lidt, men det er klart, der skal mere end bare en rytter til at skabe den fest, så det bliver spændende at se, fordi der kommer helt sikkert til at være angreb, men der kommer også til at være nogle ganske få, måske kun Alpecin og lidt NSN, der skal køre for den spurt. Decathlon med Olaf Koy måske også, men der er jo ikke så mange sprinter tilbage, så det gør jo også bare, at det giver lidt blod på tanden for de andre rytter i forhold til nogle angreb. De har lige lavet vejrudsigten tilbage til regnvejr igen nu, efter de havde haft regnvejr, og så tørvejr, og nu regnvejr, så det bliver vist game time decision på den. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg håber mest på. Altså, men regnværsetappen var jo spektakulær, så... Og så er det selvfølgelig spændende, om den grønne trøje er i spil, om det sådan, at den bliver afgjort på målstregen i Paris. Nu der skal vi tale lidt om, hvem der er favoritter til etappen. Power Ranking præsenteres af Power. Elektronikkæden Power er naturligvis med os i dag, og det er de hele året, og derfor så har vi selvfølgelig også en dugfrisk udgave af Plesners Power Ranking klar til dig. Og selvom der er et par rigtig, rigtig fede etaper at tale om, og som vi har talt om her, og der er en Alpe d'Huez 2 gange, så er vi næsten nødt til at lave den her Power Ranking til Montmartre-etappen, den afsluttende etape i Paris på søndag. Så Kim, din Power Ranking i dag, Montmartre-etappen, det vi tidligere kaldte for Champs-Élysées-etappen, nu har den pludselig ændret navn, men med rette, vi skal have Plesners Power Ranking til 21. etape i Paris, med både Montmartre og Champs-Élysées. Her kommer 1 stjerne. Jeg har taget lidt udgangspunkt i, at det bliver kaotisk og måske lidt regnvejr, så det knap så mange sprinter og lidt mere sådan klassikerrytter på 1 stjerne, og det er faktisk lidt lavt, synes jeg næsten, nu når jeg ser på det. Mauro Schmidt, som jo er i fantastisk form, Anthony Turchi og Alex Aramburu. Vi skal til 2 stjerner. Der er givet Magnus Kort, sammen med Jasper Stuyven og Maxim van Gils. Vi skal til 3 stjerner.
En lidt overset rytter i dette års tur, men når først han er der, så er han der. Matteo Trentin sammen med Michael Matthews og Tom Pidcock, som jeg også godt kunne forestille mig, måske skulle ud på nøjestreger. Vi skal til 4 stjerner. Remco Evenepoel, han kan godt lide Paris, og hvis det bliver rigtig hårdt og kaotisk, så tror jeg, han skal med, især hvis Tadej Pogacar begynder at rykke frem i bussen. Så har jeg Mads P. på 4 stjerner også, sammen med Binyam Girmay. Og her kommer den Plesners Power Ranking til 21. etape i Tour de France. Paris-etappen med både Montmartre og Champs-Élysées. Her kommer 5 stjerner. Og hvis det er, som jeg håber, så er det i prioriteret rækkefølge. Mathieu van der Poel, Tadej Pogacar og Jasper Philipsen. Jeg håber, at de kører for van der Poel og ikke Philipsen. Det var interessant. Hvis den nu er afgjort, så er der ingen grund til at køre for Philipsen. Og det er jo udelukkende, hvis den grønne er afgjort. Så jeg tror sgu til det, Pogacar han napper den, men nu må vi se. Har du en joker? Jeg har en joker, selvom jeg synes, han var sådan en lille smule opgivende på enkeltstarten, og som du sagde, det var hans dårligste resultat i en Grand Tour. Philippe Ogana, der jo sagde, at den første stigning i enkeltstarten var ikke så hård igen, så han var jo nødt til at prøve det, altså som om, jeg bliver nødt til at køre efter den. Altså han ville egentlig helst bare have stået over. Det synes jeg var sådan en lille smule opgivende af ham. Men hvis den her bliver kørt på klassikermåden, så har vi jo set i for eksempel Milano Sanremo, at sådan nogle afslutninger her, de godt kan ligge til Garner. Jeg er lidt i tvivl om hans form, og derfor jokerrollen. De seneste 2 fredage har du på TV2 kunne se Powers nye reklameserie. Den hedder De Nordiske Nøgler. I stil med sidste år, hvor Power overtog en hel reklameblok 3 fredage i træk på TV2, så gør det samme her under turen, men vel at mærke i hele Norden. Det er Powers største kampagne nogensinde på tværs af Danmark, Norge og Sverige, og du kan gætte med og vinde fede præmier. Hvad låser de mystiske nøgler op? Hop ind på power.dk/keys og gæt med om præmier for over 380.000 kroner. Og se med, når afsnit 3 løber over skærmen fredag aften. Hop ind på power.dk/keys og se de 2 første afsnit, og altså se afslutningen der fredag aften på TV2. Det her var Plesners Power Ranking, lavet i samarbejde med Power. Nu skal vi have en helt anden Power Ranking. Vi skal have fundet dagens vinder i quizzen, og spørgsmålet var jo simpelt nok, men som altid så formår I to jo at stille en masse opklarende spørgsmål, som jeg ikke er sikker på er hverken til gavn for jer eller for vores lyttere. Men spørgsmålet var jo, udover Tadej Pogacar og Jasper Philipsen, hvem er der den seneste rytter, der har opnået 11 etapesejre i Tour de France, og I fik jo på en eller anden måde fandt jeg frem til, at ledetråden gik på, at han ikke længere er aktiv. Kim, du har serveret. Ja, og den har jeg tænkt mig at udnytte. Det er et utroligt nemt spørgsmål, vil jeg sige. Ja. Nej, jeg ved faktisk ikke, så det var lidt kaksigt, som de siger i Sverige. Jeg har bare en utrolig stærk overbevisning om, at det er Chris Froome. Ja, godt bud. Det var et godt bud. Stefan? Jamen, jeg havde troet, det var noget med den grønne trøje og noget, så jeg har kun sprinter i mit hoved. Jeg siger Peter Sagan. Ja, hvorfor siger du det? Yes! Er det rigtigt? Nej, faktisk fordi jeg ville have sagt Wout van Aert, men han kører jo stadig, siger han. Ja. Så hjælp ledetråden alligevel lidt. Det korrekte svar, mine herrer, er... Ikke Peter Sagan. Peter Sagan. Okay. Han opnåede faktisk 12 etapesejre i alt, men han er den seneste, som kom op på 11 etapesejre i Tour de France sammenhæng. Han er nu blevet tangeret på den front, eller bliver det faktisk først rigtigt, når Jasper Philipsen når sin 12. når han når den 12. Men han er faktisk også blevet tangeret på et andet område, Peter Sagan, nemlig at han havde 47 podieplaceringer, altså hvor han blev 1, 2 eller 3 på en etape i Tour de France sammenhæng. Der er han blevet tangeret i år af Tadej Pogacar.
og må ikke han bliver overhalet her i weekenden, måske endda både med en sejr til Pogacar. Så Froome har simpelthen ikke engang 11 etapesejre på... Jo, det tror jeg, men han har nået det før. Peter Sagan. På den måde. Ja. Så har du ikke forstået det alligevel, jo. Jeg kan da lige prøve at hænge på her. Og Sagan havde 12 og ikke 11. Jeg synes, der er noget kos i det maskineriet, altså stadigvæk. Nej, han har kommer kun her. 7. Han har kun 7. Froome har kun 7. Ja. Vingegaard har været 4 eller sådan noget. Jeg kan sige, Ja, det er og der er kun en 6-27 rytter, som har 11 eller derover, så det må man lige selv gå ind og tjekke. Det er jo også vanvittigt, at Vingegaard kun har 4. Der var point. I forhold Stefan. Ja, det var sgu flot. Der var et fordi han ikke er lige så kannibalistisk som Pogacar. Dermed reducering til 18-16. Og Stefan, du bringer dig faktisk foran Kasper Nkagor langt om længe. Sådan. Ja, hvis jeg fik 15 point for hver rigtig svar, så havde jeg nok også fået lidt mere. Du beholder serveretten. Vi er tilbage med Velropa Podcast, måske søndag og ellers mandag. Lidt afhængig af, hvordan lige sidste etape udvikler sig der, men vi lover selvfølgelig at komme med en stor og fyldig gennemgang af, hvordan alle trøjerne og Tour de France ender, og hvordan de her 3 meget, meget spændende etaper i weekenden, de slutter. Indtil vi høres ved, der kan du følge Kim og Velropa på Twitter, Insta og Facebook på @Velropa. Stefan finder du på Stefan Djurhus, og undertegnet finder du på @NFElming. Tak for nu. Tak fordi du lyttede med. Tak til alle vores støtter på tier.dk. Uden jer, ingen Velropa Podcast. Og tak til vores partnere, Ejers, Bygma, Betano og Power. Støt dem. De støtter os. Au revoir.